Programmet præsenteres af Oddset. Junker, du er tilbage fra U21-slutrunden i Polen og tilbage her i AGF. Hvilken oplevelse var det for dig? Jamen, det var selvfølgelig en fed oplevelse, men det er selvfølgelig en skam, at jeg ikke fik noget spilletid, når det havde sat næsen op efter. Så lidt en flad fornemmelse, men det var selvfølgelig stadig en stor oplevelse at være med. Når man nu sidder på bænken som angriber også og skal holde sig skarp, hvordan er det? Jamen, du sidder og kigger lidt på, hvordan forsvarsspillerne gør, hvordan de gør i kampen, og så hvis man kommer ind, så skal man jo kende deres type af forsvarsspillere, så forhåbentlig udnytte deres fejl. Men ellers så er det jo bare at sidde og være klar til at blive skiftet ind. Der er også blevet lidt tid til ferie. Hvordan har det været at koble lidt af? Det har været sindssygt dejligt. Det har været en lang sæson, og jeg havde virkelig brug for en lille periode væk fra det hele, og det fik jeg, og det har været rigtig godt for mig mentalt i hvert fald. Den seneste sæson kan man godt sige, at det var din første hele Superliga-sæson som fuldtid Superliga-spiller. Hvordan har kroppen reageret på det? Godt, synes jeg. Jeg synes egentlig, jeg har haft overskud langt det meste af sæsonen. Det er klart, hen af de sidste kampe var den ved at være træt, og så kom EM oveni. Men nu føler jeg egentlig, at jeg er sådan rimelig lavet op igen. Hvordan, sådan også lige at have en uindsigt slutrunde oven i købet, hvordan er form? Jeg tror, den er god. Nu er det første træningsdag i dag, så jeg ved ikke. Jeg tror, jeg skal være med til testen på onsdag, så får vi se. Men jeg føler mig i fin form. Man mister ikke så meget på en uge, så det tror jeg så nok skal gå. Og lige her om godt 2 uger, så starter Superligaen jo. Og er det også med en knivskarp junker? Forhåbentlig. Jeg føler mig i hvert fald skarp allerede nu. Og om 2 uger, så har jeg slet ikke tænkt på det. Men selvfølgelig, jeg skal nok stå knivskarp der.